Hej Flensborg Avis. Tak for portrættet den her uge. Mit navn er Carsten Kjærulf Hoop, og jeg arbejder som animator og kunstner, og har senest færdiggjort en tv-serie, der hedder Ox and Ram. Og jeg blev lige inviteret til at vise mit sted. Det her, det er mit virtuelle klasselokale, hvor jeg underviser unge og børn, og også voksne, hver eneste uge. Jeg er lige færdig med en klasse nu her, og så vil jeg lige vise jer mit hus. Så skal vi lige have slået alt det her greenscreen-gejl væk. Den har vi her. Bonk. Sådan her ser mit studie egentlig ud. Og nu vil jeg lige tage jer med en runde rundt på mit hus. Håber det virker. Sådan. Se, det er her, jeg sidder og leger skole. Og så ved jeg ikke, om mit kamera er sådan en webcam, så den kan ikke helt holde til lyset, men herude bor vi. Så vil jeg lige tage jer med ud i min partner Sofias værksted og vise, hvad hun arbejder på. Børnene er i skole lige nu. Og der bor min datter Ila og min søn Theo og min mindste datter Emmy. Så herude i carporten lige nu, der har vi en præsending op, fordi der er et projekt i gang. Uop, skal vi se. Der er min partner ved at bygge en kæmpe stor kanin. Jeg ved ikke, om man kan se den. Sådan der. Nogenlunde. Jeg kan lige prøve at gå rundt om, så kan jeg vise jer modellen til den her kæmpe kanin. Der ligger den lige nu. Den er rigtig fin. Jeg kan da se, at mit virtuelle bord, det er stadig tændt her. Sådan. Det var egentlig bare lige for at vise jer rundt. Og se, at jeg er et ægte menneske. Ha' det godt. Hej hej.